Da foråret 1885 nærmede sig, forlod Ring det urolige København og drog ned til sin bror, Ole Peter, på hans gård. Her var moren flyttet hen efter farens død, og her besluttede Ring sig for at forene sit ønske om at portrættere broren med ambitionen om at skabe et heroiserende monument over den danske bonde. Men billedet af broren blev mere end det. Det blev også en skildring af manden med leen, der mejer kornet, og dermed er menneskets udspændthed mellem livet, den fuldmodne kornmark og den uundgåelige død. Med høj horisontlinje, men med en mand, der helt i overensstemmelse med Rings ateistiske livssyn, forbliver ved og i jorden. Broren døde året efter, og årene, der fulgte, blev nogle af de mest formørkede i Rings liv. Døden var nu ikke længere blot en melankolsk resonansbund i gråstemte landskaber, men et påtrængende og konkret motiv, der fandt vej til både hans landskaber og figurbilleder. Faktisk er det jo meget lysbillede. Og det er svært at i virkeligheden at sige, at det har noget med døden at gøre. Men jeg synes, der ligger den her melankoli i hans beskrivelse, også bror. Broren, han virker disproportioneret. Altså han virker med for store hænder. Og måske har det ved man, jeg ved i hvert fald ikke. Måske har han strukket ham for meget. Måske har han ligesom overgjort det. Der er et eller andet grotesk ved den bror. Altså. Grotesk ved det liv har gjort ved ham, at stå på den mark og gøre det der. Fordi samtidig med, at der er noget idealiseret ved den gule kornmark, så er der en eller anden, så er stadig en melankolsk strøm i det, han beskriver. Ring var i mange år forelsket i en af sine bedste venners kone, og det umulige forhold var en væsentlig del af baggrunden for Rings nomadiske rastløshed og det illusionsløse sortsyn, som prægede ham i mange år. I det, han ikke finder det, han ønsker sig, ja, og det vi alle sammen ønsker os dybest, altså at finde andre mennesker og dele tilværelsen, så bliver døden en større og større del af det. Og det er den største mulighed, selvfølgelig, at bare tage billetten, ikke? Peter Hertz, der var journalist og ven med Ring, skrev om Ring og hans tanker på den tid. Tanken på Amerika-rejsen var drevet over, men den var ikke den eneste udvej, der havde dåret Ring i denne håbløshedens tid. Døden havde ofte i forskellige skikkelse snedet sig op på siden af ham og fristede ham til at slå følge. Mange og lange nattetimer havde han vandret frem og tilbage langs Københavns kanaler, fascineret til at søge glemsel for alt i det mørke, glidende vand. Gang på gang havde revolutionsrevolveren i hans eje mindet ham om sin slagkraft og unyttige eksistens, men hvor meget end til intetgørelsen havde lukket og draget, havde han holdt stand af hensyn til sin gamle moder. Der er noget omkring det, at han søger sandhed så meget, som jeg føler mig ekstremt relateret til, og som jeg føler er enormt ærligt. Altså, det er en meget ærlig mand, det er min fornemmelse. Og det, han lever, det havner på billedet. Hans livsstadier havner i billedet i højere grad end hos mange andre, synes jeg, og bringer ham nye steder hen. Og der er døden så en stor, stor del af det i en lang periode for ham. Som kunstner, altså du opæsker jo en eller anden form for narcissisme. Altså, du mærker jo meget på dig selv hele tiden. Og det er jo også tydeligt, at han gør. Så. Men han flytter jo det fokus fra sig selv ud i verden. Altså, og det er den, han virkelig formår. Og som gør, at det siger mig mere, end det gør med mange andre. Altså, man siger, der er også nogen, der virkelig flytter fokus ind. Altså, det gør ondt, og så bliver det mere og mere del af billedet. Men det, at han bringer tiden, sin egen tid, så meget ind i billedet, og altså sit eget socialt engagement så meget, sit eget forhold til død så meget, forhold til kærlighed så meget, binder det jo også mere til sin tid. Til gengæld får du virkelig noget at vide om den tid,
Han maler ærligt, altså. Han er meget, meget ærlig.